Hej Karin, i dag så vil jeg forklare en hældningskoefficient for dig. Så det første vi skal bruge ved en hældningskoefficient, er at vi skal bruge den form for en lige linje, som er y er lige med a x plus b. Den skal vi beholde for resten af videoen. Det kan du se for senere. Så det første for at finde ud af hældningskoefficienten er, at du skal bruge 2 punkter. Og de 2 punkter de kan beskrives med, at du har punkt 1, som er x1 og y1. Og så har du punkt 2, som er x2 og er y2. Man kan også godt beskrive, ja, det kan jeg forklare senere. Så har du dem her punkterne, så dem sætter du ind i formlen for en hældningskoefficient, hvilket er, at du har en brøkstreg her, så siger du y2 minus y1 og x2 minus x1. Så lad os sætte nogle tal på dem, og for sjov skyld. Så siger vi, at x1 det er 3, y1 det er 4, x2 det er 2, nej, 2. Lad os sige 4, for sjov skyld. Og så siger vi, at y2 det er 5. Det er 5 som jeg. Så putter vi tallene ind her. Så ved vi, at der rent faktisk skal stå 5 minus 4 divideret med 4 minus 3. Så har vi dem, og så skal vi bare udregne det, for at finde ud af, hvad a er. For det, alt det her det er for at udregne, hvad a er i det her tilfælde. Og så har vi ved, at 5 minus 4, det giver 1, og 4 minus 3, det giver 1, og så har vi, at a er lige med 1. Det er den første. Så skal vi bare finde ud af, hvad b er. Og det er rigtig sjovt. Det er meget sjovt. Fordi du kan tage hvilken som helst af dem her, af hverken punkt 1 eller punkt 2, og bruge til at udregne, hvad b er. Fordi du har a, og du har x, og du har y. Så er det kun b, vi mangler. Så lad os sætte dem ind. Så siger vi, at 4 er lige med ax, som er 1, gange 3 plus b. Og den her er den form, vi lige skal arbejde med. Så vi vil med lige her nu, for at give lidt mere plads. Og vi ved, at 4 er lige med 1 gange 3 plus b. Så rykker vi bare b over på den anden side, hvor vi fjerner b fra den her side. Eller vi fjerner den her fra den her side. Så siger vi, at 4, så ser vi det lige med at tage her, så vil der skal stå b alene herover. Og så kan vi se, at der står 1 gange 3, det giver bare 3, plus b, så er vi minus 3, og så er vi plus 3 herover. Og så ved vi, at det her det giver 7, og så ved vi, at b det er 7 er lige med b, og så har vi, hvad b er. Så har vi skæringen i y-aksen, så vi har a, vi har b, og vi har x og y. Det er en hældningskoefficient. Mange tak.